Jeg kan godt høre skuddene. Det er lige her, jeg har på. Han er med. Der kan være flere, der lige heroppe stadigvæk. Shut up, wrong guys, no problem. Du kan ikke se hans, den lige nummer. Ja. Han har god loot, man. Saline bag, bandage, splint. Ja, perfekt. Jeg skal huske at gemme det. Jeg fik ham i hans shirt og hans... Det var ham, vi hørte skyde før, så han er bare siddet og ventet. Sygt. Der ligger også en AK-74 her. Fuck, den er perfekt. Jeg har ikke gået under det. Jeg har kun scope her. PS O11 scope. Sygt nice. Nu var jeg i jagt ud i lommen. Nej, det er sgu på, det er sgu. Ja. Unconscious skyder om, han er lige bag det telt, jeg var nu. Den er vest lige på langt. Jeg har unconscious skyld, hvad er det for? Ja. Jeg har række på en. Ja. Ja, det kan jeg se. Det er sgu. Hvad er det? Fuck, man!